Nu vil jeg spille et stykke musik, som jeg har komponeret ud fra nogle idéer, som jeg har fået fra den østrigske komponist Josef Matthias Hauer, som levede samtidig med Arnold Schönberg i starten af det 20. århundrede, hvor jo musikken, hvor man inden for musikverdenen havde en slags opgør med den klassiske dur- og mol-musiks jo meget snævere rammer, og hvor jo så vi kender Arnold Schönberg som den, der fandt frem til 12-tonemusikken, men hvor det så viser sig, at faktisk Matthias Hauer allerede før Schönberg havde udviklet sit eget 12-tonemusiksystem. Og her siger han så, at 12-tonemusik, siger han, det behøver ikke nødvendigvis at være dissonantisk. Og desuden så siger han, at faktisk alle og enhver, som har lidt kendskab til noder, nodeskrift, og hvis man så følger hans principper og anvisninger, som faktisk er lidt meget let forståelige, jamen så kan man selv lave sin egen 12-tonemusik. Og hvad er 12-tonemusik egentlig? Det er noget med, at man inden for oktaven er der 12 halvtoner. Og det, der sker nu, er, at de får lige meget værdi alle 12 toner. Der er altså ikke nogen grundtoner. Der er ikke nogen tone, som har mere værdi end andre. Og det er så det, jeg vil prøve nu. Jeg følger altså ikke helt slavisk Hauers system, men jeg har også min egne indfald. Thank you.